Hej, det er så min anden video, som jeg har fundet på at lave. Og det kommer egentlig af, at når det er sådan, jeg kigger igennem Facebook og 500 pics, og hvor det ellers er, vi lægger vores billeder op, så ser jeg en masse rigtig, rigtig flotte billeder. Men jeg ser så også nogle billeder ind imellem, som har sådan ligesom sådan et mat, gråt skær hen over selve billedet. Og det synes jeg er super synd, fordi man tit og ofte tænker mig, ej, havde det bare ikke lige været der, så havde det været flot. Men nu ved jeg godt, at der er nogen, som redigerer billeder, fordi de gerne vil have sådan en gråt slør, så skal de selvfølgelig have det. Der er bare andre tider, hvor jeg så tænker, det har været flot, hvis farver, de har trukket noget mere frem. Så jeg har lavet en lille video her, og det har jeg lavet, fordi at jeg for år tilbage tog et billede af nogle bjergkæder nede i Berchtesgaden i Sydtyskland, og der var en masse af det her tåge på og dis. Og det kunne være, fordi det var mit gamle 40D-kamera, som har en ekstra stor sensor, så den vil måske have mere lyst til at optage den der form for dis, end sådan en full frame har. Men, øh, men det fandt jeg så en løsning på nettet. Det tog lidt tid, men jeg fandt den, og det tænkte jeg, den vil jeg så prøve at give videre. Det er et trick, I kan bruge, hvis I har lyst til det. Hvis ikke, jamen, så bare bladre videre. Jeg synes bare, det er lidt fedt at kunne fjerne det her dis, så det vil jeg lige vise frem for at skrive en lang forklaring ind i Facebook, fordi så er man som regel poppet af, når man når halvvejs igennem. Øhm, det jeg så lige vil gøre det er så Camera Raw, fordi det er nok det, de fleste kender, og det er også det, der ligner måske mest Lightroom og Photoshop. Jeg viser lige til sidst, hvordan man kan arbejde med det i Photoshop også. Jeg er ikke den store Lightroom-nørd, så det må I finde derinde. Men alle programmerne er jo samme familie, så jeg ved, det er derinde et eller andet sted i Lightroom. Jeg vil først lige vise et gammelt billede fra 2011. Gammel, det er i hvert fald et par år gammelt. Øhm, fra da jeg var så heldig at få lov til at komme med Fredericias marinehjemmeværnskutter ud, da der var 12 Race i Fredericia. Og det var en meget, meget grå dag og kedelig og trist dag. Så der havde mit kamera meget svært ved at opfange alle de her farver og lys, der var. Så der får man sådan et gråt, kedeligt billede, hvor der er det her dis henover. Det er trist at kigge på. Så jeg vil åbne det i Camera Raw, og så vil jeg gå herind i det her, der svarer til det histogram, man har bag på kameraet, når det er sådan, at man tager billeder. Man kan i hvert fald få frem. Det er nok egentlig det, vi burde kigge noget mere på, når vi tager billeder. Men jeg kigger også bare på skærmen og ser, om det er billedet, der er flot, og så tænker jeg ikke mere over det. Men der er mange informationer i det. Jeg vil ikke gå ind i den store dybe forklaring om det, andet end at sige, at den viser sådan set bare, hvad billedet er, den her lille bjerglandskab, der er. Og at der heroppe, der mangler den simpelthen noget information om billedet, og hernede der mangler der også noget. Og det er områder, hvor der så ikke er noget lys. Man kan sige, at heroppe, der er vi op lystest lys, der var hvid, og hernede er vi helt nede sort. Og så vores billede stopper der, så det kommer ikke helt op i hvid, men det kommer heller ikke helt ned i sort nogen sted. Og det er sådan den fælles kanal. Hvis man så har den røde kanal, det er så delt op i de her tre kanaler, rød, grøn og blå. Røde kanalen, så kan vi se, at den røde farve, jamen kommer ikke ret meget over. Ja, den bliver ikke ret lys. Så det vi kan gøre, der er, at vi kan gå ind i hver enkelt kanal. Så kan vi tage fat her i den her prik, og trække den hen til vores bjerglandskab. Og vi kan gøre det samme i den modsatte ende. Det der egentlig sker nu, det er, at vi siger, jamen den her røde område her, det skal faktisk gå helt herhen fra, og så helt herhen. Altså fra helt hvid, og så helt sort. Så det får alle forskellige lystoner. Det samme kan vi gøre med den grønne. Og her. Vi kan gøre det med den blå. Så vil man faktisk, hvis man kigger ind på billedet, så vil man faktisk se, at en stor del af det her dis, det er faktisk forsvundet nu. Jeg kan prøve at trykke preview væk her, så kan vi se, at det går fra at være sådan et gråt billede til at blive faktisk, og farver de trænger mere frem og bliver rigtig flotte. Så kan man så gå ind i RGB-kanalen, den fælles kanal, for alle tre farver, og så kan man så give den lidt lys, hvis man har lyst til det. Men det var med sådan et gammelt billede her,
Så jeg prøver at vise jer med et andet billede. Jamen et billede fra i år, som jeg var så heldig at være til Classic Race Aarhus, eller Classic Car Race, som vi også kalder det, hvor de jo kører rundt i alle deres fantastiske biler. Og der tog jeg det her billede, som jeg egentlig synes, der er en masse action i, men det har det her, ligesom grå skær, jeg snakker om. Og der gør jeg det samme. Går ind her, finder den røde kanal, trækker lige det hen, sådan, så det passer med vores bjerglandskab. Den grønne. Og den blå. Så kan vi lige pludselig se, at vores billede, det har ikke længere den der tåge hen over det. Så kan vi gå ind i den fælles kanal og sige, men jeg kunne jo godt tænke mig, at der var lidt lysere billedet, fordi det kunne godt være lidt flottere med det her. Den her flotte bagende, den kom lidt mere frem. Så kunne vi jo gå ind bagefter, og så lige give den lidt clarity her bagefter. Så kunne vi så få lavet sådan en rigtig avanceret, groft billede. Clarity-slideren kan ikke det samme som det, der foregår herinde. Clarity-slideren kan meget mere, eller gør meget mere. Den arbejder meget mere med kontraster. Så man får ikke det samme resultat ved bare at flytte på Clarity-slideren, uden at gå ind og lave det andet. Hvis man så vil jeg prøve at vise jer i Photoshop, som vi har her. Jamen kan vi gøre det samme. Vi har vores lag herovre, og der har vi kan vi gå ind og vælge et curve-lag, som ligger ovenpå, og så kan vi se, så har vi egentlig det samme billede herude, den samme redigeringsmulighed, som vi havde inde i Camera Raw. Og der kan vi så gå ned og vælge den røde kanal. Vi kan også trække den lidt herop, de lyse farver. Den grønne. Den blå. Sådan. Så kan vi faktisk se, at vi har fået fjernet det samme strøg på nøjagtig samme måde, der var hen over billedet. Så kan vi jo gå ind i fælleskanalen her, og så lige give den lidt lys, som vi gjorde før. Det var en lille hjælp til dem, der har lyst til det, der gider at arbejde lidt med det. Jeg håber, I har kunne bruge det til noget, ellers så bare bladre videre. Ikke? Tak for denne gang.